ligesom folkeskolen, man skal ud og hente eleverne, når de skal ind til timen. Det står de og ryger på. Det står dernede. Nu vil kigge på klokken. Den er ikke, der er ikke ringet ind endnu. Lars Abelgaard, det hedder jeg, og ansat som facility manager på Royal her, hvor vi er i gang med en stor renovering. Jamen, så er det så mig, der, vil sige, der er projektleder på selve ombygningen, og ligesom tovholder på det hele, for koordineret med de forskellige håndværkere. Overanset, så synes jeg faktisk, det går rigtig godt. Vi starter op på Storetorvet-tiden, altså anden etape, kan vi sige. Der var så nogle gulvplader, som var under gulvtæppet, nogle masonitplader, som nu er defekte. Der skal vi så tage hånd om det. De ting, som kommer uopfordret, eller skal man sige, som vi ikke er bevidst om fra start af, det er så dem, som vi så skal på at implementere i den tid, der så er sat af til det hele. Og det synes jeg faktisk, de kom godt om ved alle sammen. Og der er også mange, der har malerne for eksempel, de har gået mange gange i weekenden, også ligesom kommet et skridt foran, så vi ikke venter på nogen. Og sådan. Så vi når det, vi skal. Der har været en lille udfordring med det gulv oppe i Queen's Garden, som fra start af skulle have været slæbet ned. Man havde været slæbet så mange gange, at det ikke gør så godt at slibe det mere. Så nu er det blevet skiftet til et nyt gulv. Det satte os lidt 3 uger tilbage. Og så inde bag på hende bliver sådan en ny rosensweep. Og den skulle vi egentlig have været startet op på, men i kraft af, at vi ikke kan flytte morgenmandsrestauranten herfra op til Queen's Garden, så udsætter det lidt tid med at kan starte her. Og det er lidt det, vi bruger de her møder til. Følge op på, hvad har vi i støbeskeden indtil nu? Er der noget med noget leverance og noget også, vi skal have fulgt op på? Er der nogen, vi mangler noget fra? Nu var der noget med noget lys op i Queen's Garden. Der skal vi så lige have spurgt leverandøren, hvornår forventer vi kan modtage det. Det er ikke mig, der skal sidde og bestemme det hele. Det er bare mig, der ligesom skal større for at sige, det kan godt være, at I to er lidt uenige, men så er det mig, der siger, det er sådan, vi gør det. Og selvfølgelig med sparring for dem alle sammen. Der er ikke noget, der ligger 100% fast efter at bygge med, men det er ligesom for, der har vi de forskellige formand med, man kan kalde dem sådan, for de forskellige håndværkere, altså elektrikere, snedker og VVS og alle de her, de er med inde. Vi kan ikke alle tre elektrikere, VVS og muren stå på et lille badeværelse og lave det samme på en gang. Det er et spørgsmål om at få koordineret og planlagt det, så alle kan få lavet det, de skal. Men byggemødet, det er ligesom for at få det overordnet. Hvad er ugens forløb? Hvordan planer vi det her bedst muligt? Ja, så nu var der allerede en, der... Ja, det er Lars. Super. Tak skal du have. Det er godt. Hej. Og det var så brandvæsenet. Vi har fået en alarm herfra. Ikke at de kommer. Men på vores system her, at der var en fejl på vores brandsystem. Så det skal vi lige tage hånd. Det er sådan en lille opgave, der kom ind lige sideløbende, og som jeg ikke lige vidste dukke op. Men det er sådan en ting, man er nødt til at sige. Altså, det skal være i orden. Vi har gæster i huset og alt. Med hensyn til brand, det skal virke. Og lige nu har vi været igennem den største etappe med værelserne på det, vi kalder casino-siden. Så har vi fået erfaring fra den side, kan man sige, og så hopper vi så på Storetorv-siden nu, som vi lige starter op på her. Og det har været en lidt stram tidsplan, helt fra start af. Men det er bedre at køre det lidt stramt fra start, så det har jeg lidt at give af. Men det er tidsplanen, og det er planlægningen, det er det, der er afgørende for, at vi når i mål. Man er nødt til at have en plan, en tidsplan fra start af, for ligesom at sige, det er det her, vi alle sammen sigter imod, og så skal vi koordinere, så vi alle sammen har mulighed for at komme til. Så tidsplanen, det er, og så igen de byggemøder her, hvor man ligesom samler op og planlægger fremadrettet. Det er det, der er afgørende for, at vi ikke mister tråden og kommer for meget bagud. Så vi er fortrøstningsfulde alle sammen. Vi skal nok nå i mål også til tiden.